Ja, nu vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan det her krogeophæng virker på BCB spinnerbaits. Det er sådan, så de bliver de fleste typer bliver leveret med det her ekstra krogeophæng, i det her tilfælde som grub. Men og det er noget, der virkelig rykker, hvis man skal køre grinding ned i grøden, eller skal køre den hen over bunden. Men i tilfælde om sommeren, hvor man kan køre sådan en her lidt højere i vandet, og giderne hugger på den i overfladen, der kan det altså være en fordel med en trækrog i stedet for en enkelt krog. Den kroger altså bedre. Og den skifter man meget nemt. Man tager simpelthen, der sidder sådan en lille muffe, gummimuffe her på krogen, som man ligesom skubber af. Og så kan man tage grubben af her. Nu røg den der på gulvet, men det er lige meget, vi har en pose her. Så har man faktisk en endnu bedre grødesikring. Der er mange, der fisker spinnerbaits, som man på den måde. Men det vi så gør i det her tilfælde, er, at vi sætter den her ekstra trækrog på, og det gør man simpelthen bare ved at køre den ned over her. Og så sætter man gummimuffen på igen. Så er der en trækrog på i stedet for. Så er der altså et krogeophæng, der virkelig sikrer en god krogning.